han gået? Har I hørt magen? Han ville gifte sig med mig. Mig? Gift med den torskedumme, kedelige Madame Gaston. Har I nu hørt det? Madame Gaston, hans lille view. Nej tak for mig. Se om jeg gør det. Jeg ønsker mere end det her landsbyliv. Om du bare nogen så, jeg vil mere end de kan forstå.